I dag, der har jeg faktisk talt med Mikkel Trier og Mikse, og talt med ham og spurgt ham, om han godt kunne tænke sig at vise mig noget af det mest pinlige, han nogensinde har haft gjort. Og så sendte han mig et link til en video, og hvis vi lige gør sådan her. Så vidste jeg ikke, at det var fordi, at han skulle reagere på det i dag. Nej. Og det gider jeg faktisk ikke at være med til. Nej. Jeg skal være ærlig. Men I ser videoen lige nu, så tryk lige på like allerede nu, hvis I synes, det er fedt at tage pis på Mikkel. Okay. Tryk på like, hvis jeg skal få min hævn på en eller anden måde på et tidspunkt. Så tryk lige på like, ikke også? Tak fordi I så med på den her video, fordi der sker ikke mere herfra. Jamen, vi kan godt afslutte den her. Det synes jeg faktisk er helt fint. Den er svær, den her. Okay. Tryk på like, hvis I godt kunne tænke jer, at vi ser videoen. Og så tryk på subscribe, hvis det er sådan, at I synes, at Mikkel han ikke skal lave pis med mig. Jeg synes bare, vi skal få det overstået, egentlig. Ja, og jeg har faktisk simpel med så i dag. Prøv at se her. Han kommer til at gøre det alligevel. Og det var det, du mente med det mest pinlige. Okay, ja, det giver mening. Okay, lad os hoppe ind til videoen og så se. Prøv lige at se her. Prøv lige at se to unge gutter. Allerede nu, inden videoen starter. Hvem er hvem? I starter lige med at skrive i kommentarfeltet, inden Mikkel han... Okay, fordi jeg synes også, at du skal komme med et bud. Okay, skal jeg komme med et bud? Ja, det synes jeg også. Det der, det er Mikkel. det der. Og det der, det er Emil. Har jeg ret? Ja. Okay, nej, jeg vil godt komme med et ordentligt bud. Okay. Jeg gætter faktisk på... Det er svært. Jeg gætter på, at ham til højre, det er Mikkel. Skal jeg svare? Ja. Det er rigtigt. What? Yes. Havde I den rigtige? Prøv lige at skrive ned i kommentarfeltet. Ikke lyv, fordi prøv lige at se. Det kan godt være, at de ikke ligner hinanden lige så meget i dag, som de gjorde dengang. Prøv lige at se. Okay, hvor gamle har vi egentlig været der? Det er jo en video, der er 6 år gammel. Mindst. Mellem 6 og 7 år. Og hvor gammel er du i dag? 22. Jeg skulle lige tænke mig om, jeg ved ikke hvorfor. Så 22, og så minus 6. 5. Ja, sådan cirka. Det er sådan klare regner. Nå, ja. Lad os prøve at se den her. Undskyld, klare. Jeg ved godt, du ser nok ikke min video, klar. Så lad os bare få startet videoen. Hyggelig velkommen alle sammen til... Et hvad for et velkommen, Mikkel? Det var et hyggeligt velkommen, fordi at det er hyggeligt. Hyggelig velkommen alle sammen til endnu en Pokémon Go-video. Vores sidste video blev taget rigtig godt imod af jer, og det er vi mega glade for. Så endelig gå ned og smide et like på den her video, hvis det er, at I er hype på noget Pokémon Go, og hvis I vil se flere Pokémon Go-videoer, og hvis I synes, at Emils hat er grim, den er det ikke. Okay, to ting. Der er lidt link lige nedenunder, så I kan se den video bagefter. Hop lige ind og så giv den et like, fordi så laver de flere Pokémon Go-videoer. Kunne det ikke være nice? Hop lige ned og så tryk på like. Og den anden ting, jeg gerne vil sige, den er grim. Ja, ikke? Den er ret grim. Mega grim. Altså, hvad er det for en farve? Grim. Prøv lige at pause igen. Det var du skal fortælle mig, hvad jeg skal gøre. Det var faktisk min hat, det der. Men i den her video, der vil vi prøve noget nyt, som vi har set en masse andre YouTubere prøve, og det er at få vores mobil op på skærmen. Så vi smider den lige op her, hvor Emil han er. Hvorfor med mig? Fordi... Hvorfor ikke? Præcis. Så! Og er der en Pokémon, Emil? Der er simpelthen en Pokémon. Der er en Pokémon lige bag. Der er en flødebolle. Jeg kan snart ikke mere. Og vi er kun et halvt minut inde i videoen. Ja, I er så søde. Og så bare, jeg elsker effekten. Og også fordi, at sådan startede vi vores video. Men... En flødebolle. Jeg tror, jeg skal herover stå sådan her. Flyt dig lige, Mikkel. Sådan der. Der er en flødebolle lige nu. Så. Skal jeg prøve at se, om jeg kan fange den? Nu er billedet pænt. Jeg fanger den nu. Skal vi... Nu trykker jeg på den. Gider du godt at tige stille en gang? Det er en flødebolle. Med 10 CP? Ej. Jeg har hørt, at man kan skrue. Du får lige mulighed for at lige kommentere noget, inden jeg gør. Okay. Jeg ved ikke, hvad jeg skal sige. Jeg har det faktisk lidt på samme måde. Jeg tror lige her, der er det bedst ikke at sige noget. Jeg tror... I må godt skrive noget, men jeg tror, I har det på samme måde. Jeg tror bare, det er prik, prik, prik. Prøv jeg vidste ikke, at vi skulle reagere på den her video i dag. Vel, og så tager du mig ind, og så vi skal lige optage en video, Mikkel, og så hiver du det der op på skærmen. Du har lavet den. Ja, det. Vi sidder og kigger på den. Du har lavet det der pis. Sagde du lige pis på min kanal? Ja, det synes jeg godt nok. Ja, det er jo så min kanal. Og så den sådan her, så bare lige...
Jamen, det er flot, Emil. Ej, det... Sådan. Rigtig godt. Stående applaus. Skide godt. Yes. Det er flot, Emil. Rigtig flot. Må vi se dig gøre det igen? Okay. Nå. Skal jeg lige? Ja, sådan. Så skal vi bare lige se. Okay, det er første gang. Anden gang, tredje gang. Vi fik den. Så fik den. Sådan. Og så okay, den kan jeg også. Første gang, anden gang, tredje gang. Yes. Og jeg tror, det er noget med, du har faktisk næsten nærmest ikke rørt Pokémon Go, før vi så optager Bob og Bob, og vi skal lave den der med, at du bekæmper noget, og du står og spiller, der hvor Kom Keen, han står og venter på dig, fordi du er ude og fange Pokémon. Ja. Og hvor det passer igen der. Så vi har vores skærm heroppe, og så viser vi ting her, sådan, hvor Emil han står, når der sker spændende ting i vores Pokémon Go. Og det var nemlig super spændende at fange den der flødebold på... Ja, flødebold, det folk de har brug for at se. De har brug for at se dig fange et af de mest gængse pets. En af de dårligste i hele spillet, det skulle vi simpelthen lige bruge tid på at vise. Ja, det synes jeg, det er nice. Cirka... Og hvor er I henne? Vi er i Spanien. Mallorca? Nej. Det var et godt gæt ellers. Det var det. Ja, det er kvalificeret. Det er Spanien. Jeg tror faktisk, det var Alicante eller sådan noget. Alicante? Nå, der har I lige været også. Ja. Fangede I Pokémon igen? Nej. I lavede heller ikke en video med det? Nej. Hvorfor ikke? Altså, hvor mange likes fik I lige her i? I har fået 6.118 likes. Hvorfor var der ikke flere Pokémon Go-videoer? Det ved jeg ikke. Okay, nu laver vi en. Nu laver jeg en Pokémon Go-video. Lige nu er det mig, der har telefonen, fordi det er mig, der skal fange alle Pokémonsene. Men Mikkel kommer også til at holde telefonen lidt senere. Yes. Men der er simpelthen mange af... Okay, så I har ikke hver jeres Pokémon Go-profil. Det er simpelthen kun... I har én telefon til deling. Hvor gammel var I? Okay. Og det har vi jo været inde på. Yeah. I har været 16 år. Ja. Yeah. Og I havde ikke en telefon hver til at... Eller en Pokémon... Nej, du skal ikke bruge krammedyr lige nu. I havde ikke en telefon hver til det her? Nej. Jeg er derude, der har spurgt os omkring nogle Pokémon-spørgsmål, som vi egentlig ikke ved så meget om, men vi har været inde i research, og vi har simpelthen... Det var sådan set et spørgsmål om, hvordan man får... Hvad var det for et move, det der? Så meget om, men vi har været inde i research, og vi har simpelthen... Det var... Oha! Lige den tunge der. Research, og vi har simpelthen... Jeg kan ikke... Jeg det var ikke sådan set et spørgsmål om, hvordan man får Pikachu. Ja. Men vi har været inde og research om det, og vi har simpelthen fundet ud af, hvordan, hvordan man får den der tisgulfarvede Pikachu. Ja. Men det skal man simpelthen med, at... To be fair, den er tisgul. Jo. Men er der en grøn Pikachu? Nej. Er der en rød Pikachu? Ikke endnu, i hvert fald. Vel? Nej. Hvorfor kommentere på farven overhovedet? Var det Emil, der bare havde behov for at sige tis? Ja. Emil. Og hvad så? Ja, grund til at jeg står med Terms of Service Pokémon Go, det er simpelthen fordi, at man skal starte helt forfra. Mikkel, han har ikke Pikachu, fordi han lavede ikke det der trick til at starte med. Men det gjorde jeg, så jeg har sådan set Pikachu. Ja. Men vi accepterer... Det er faktisk et kongetrick. Er det det? Ja. Okay, jamen så følg med her. For et kongetrick, ja. Det ja. Er første og måske eneste kongetrick, I får på Trier Gaming-kanalen. Præcis. Hvis den ikke gider, det gør den ikke. Der, så er vi i gang. Han står der med en pokeball i hånden. Uha, det bliver spændende. Hallo der. Altså, det er når man ved, at det her, det er røvsygt, så er man nødt til bare at sige, uha, det her, det bliver spændende. Det bliver spændende. Ja, han er bare professor, ham her. Så skal vi bare vælge damen, ikke? Hvad var det for et Ole Vedel grin, det der? Så ham her. Så skal vi bare vælge damen, ikke? Så vælg damen. Ole eller? Ja, det er fint, det der. Are you all set? Yes. Så er vi simpelthen kommet ind i spillet, og som I kan se rundt om mig, der står en masse flotte Pokémons. I kan prøve at se. En masse flotte Pokémons. Det er en Charmander, en Bulbasaur og en Squirtle. Er det ikke det, de hedder, Mikkel? Det er det. Der var Mikkel så dum at vælge den der Charmander der. Den er også rigtig fin. Hvorfor er det dumt? Det er fordi, at Pikachu er der også. Man kan bare ikke se den lige nu. Hvis så noget med, at man kan udvikle Charizard ud af dagen eller sådan noget. Ja. Men nej, vi vil have den tisgulfarvede Pokémon. Igen tisgul. Så ved I, hvad vi gør? Vi går simpelthen væk fra de her Pokémon så. Det er det, man gør. Man plejer at skulle gå en halv kilometer eller sådan noget.
Så jeg tror lige, jeg går lidt så. Puh, så har vi gået lidt for langt, og det er 500 meter. Og vi vil stadigvæk gerne have Pikachu. Det skal... Hvor langt? Har han gået lidt for langt? Og hvor meget var det? Man skulle gå 500 meter. Jeg håber, I går længere uden at pive. Ja, vi har. Så men I kan se, det er vist tredje gang eller sådan noget, de teleporterer hen til en af de der Pokémons der. Så kommer Pikachu til undsætning. Og det burde de meget gerne gøre lige om lidt. Jeg går lige her forbi her. Sådan der. Går forbi. Gør det lige om lidt. Er I klar til at se? Ja. At Pikachu kommer. Det blæser rimelig meget lige nu. Kom nu, Pikachu. Så er Pikachu at se. Det var på grund af lyden. Ah, ja, det har det været. Den kule lille fætter lige ved siden af Bulbasaur. Hedder den ikke Bulbasaur, Mikke? Jo. Det gør han. Lige ved siden af Bulbasaur. Så vi trykker simpelthen på Pikachu. Bup. Og så... Hvad står der? Camera on. Skal vi have kamera det blæser på? Godt. Kan Mikkel være med? Tror jeg. Nej, det gad den så ikke. Nå. Vi skal fange Pikachu med tre spørgsmålstegn. Og Pikachu fanger vi på første forsøg. Det var faktisk på første forsøg, men skruebold og alt muligt. Puha. Anden. Puha. Tredje. Nej, tredje. Vi fik Pikachu. Haha, Mikkel. Skal vi lige tage et regnekursus? Et tællekursus? Puha. Anden. Tredje. Nej, tredje. Vi fik Pikachu. Haha, Mikkel. Det er fordi, han har ikke Pikachu. Så det sagde vi fik du også Pikachu før. Der. Ja, han svarede godt rundt i mit ansigt. Men nu synes jeg, vi skal tilbage til min rigtige bruger. Så har vi simpelthen kommet ind i min egen profil, som er A-level 9. Simpelthen. Ja, nu har vi set 4 minutter, ikke? Er det kun 4 minutter? Hvis I kan se det. Ej, der er meget glad her. Han er snart i level 10, så vi skal i det her afsnit prøve at se, om vi kan få evolvet nogle Pokémons og fået fanget en masse Pokémons og sådan noget. Jeg har faktisk en Pokémon, som jeg skal have udviklet, så vi går lige ind, og så kan jeg også lige se, hvilke Pokémons jeg har. Bliver den her video, mm-hmm. bliver den egentlig spændende? Den er da mega spændende. Ja, vi prøver bare lige... Prøv et, at det er... Der står Emil. Vi kan hoppe lige over til Mikkel. Ja, det er mig. Så, er I klar til at se Mikkel? Hvad er lige så sej foran et kamera? Nu har jeg simpelthen overtaget Emils mobil, og lige så snart jeg gjorde det, så kom der en Pidgey frem. Så lad os ikke prøve at se, om vi kan fange den. Så vi... Fange hvad? Var det sønderjyden, der kom op i det der? Dagen! Frem, så lad os ikke prøve at se, om vi kan fange den. Lad du være. Skal vi lige se, om vi kan fange dagen? Så vi prøver lige at gå ind. Og så kommer den der. A wild Pidgey appeared. Kom over, og nikker dig en flyvskal lige om lidt. Med nogle pokeballs. Boom. Du har også Saitong. Boom. Så fangede vi simpelthen den Pidgey der. Og kan du så tælle? Første gang den vipper. Anden gang den vipper, hvis den vipper tredje gang, det gjorde den, så får vi den. Jeg kan tælle. Sådan. Så simpelthen Pidgey, og det ser faktisk ud til, at der er to andre Pokémon i nærheden, så kan videre, at vi ikke støder på dem. Det kunne være mega, mega fedt. Ja. Det kunne være det sygeste. Mega, mega fedt. Kigger han stadig på mig? Ja. Jeg har lige spottet en Pokémon, en af mine yndlings-Pokémons. Det er sådan en tiger. Prøv at se en gang. Den bliver vi nødt til at fange, simpelthen. Det var lige lidt sønderjysk igen. Så det gør nej, Mikkel. Jeg sagde, den bliver nødt til. Ja, og nu begynder I at skændes. Nu kan jeg mærke, der kommer skænderi. Ej, jeg skal nok lade være, Emil. Men hvis vi prøver at lave sådan en her, den har jeg ikke prøvet at lave før. Nå, det kunne vi så ikke. Mikkel, gør det ordentligt. Jeg gør det. I er virkelig dårlige til skuespil. Det er ordentligt nu. Vi... Okay, vi prøver igen. Undskyld, Emil, men den er rigtig, rigtig svær at fange, den her. Ej, hvad sker? Du kan jo ikke finde ud af det der. Altså, er Emil Pokémon-eksperten af jer to? For det første, så kan han få Pikachu, for det andet, så kan han spinne kuglen og kaste den. Hvad sker der? Jeg bliver lige nødt til. Det er solen. Hvad gør du? Jeg bliver lige... Nødt til. Ja. Der er ikke noget, man er nødt til. Man er nødt til. Jeg er nødt til. Den skinner rigtig meget her, så den skinner ind på skærmen. Vi giver den noget bær. Raspberry. Sådan der. Sådan der. Nu har den fået en masse at spise. Hvor meget CP har den? Den har 100 og... Hvad sker der?
Nej. Nå, men vi har ikke fanget nogen Pokémon til nu, men der er to. Ja, bare stop. Ja. Har du fået slow clap nok? Du har forstået budskabet. Yes. Pokémons i nærheden, så vi skal nok. Emil, hvorfor går du rundt om mig? Ikke for noget. Nå, men jeg tænkte i hvert fald, at jeg vil vise jer den flotte spanske natur, som vi går rundt i lige nu jo. Så hvis vi prøver at starte herhenne, så er der i hvert fald nogle flotte appelsiner. Er det ikke appelsiner, Emil? Det ved jeg ikke. Det er appelsiner. Prøv at komme. Så fik vi simpelthen... Var det ikke lime? Ups. Jo, det tror jeg, at det var. Lukket ned for mobilen, og vi har haft en mega god Pokémon-dag i dag, og en mega god Pokémon-jagt. Ja. Ja, ikke også Emil? Jo. Vi vil i hvert fald sige mange gange tak, fordi I gad at se den her video. Jeg tror bare, vi skal se en af de videoer, der kommer lige her.